Hej alle sammen. Jeg er oppe på babyværelset. Og se, så der, jeg har fået et skab til pigernes tøj og nogle små ting og sådan noget. Så jeg tænkte lige, jeg ville vise jer, hvad jeg havde inde i skabet. Nu har jeg lige ordnet det lidt og sådan noget. Der er ikke kommet noget ned i skufferne endnu, fordi at de er blevet limet sammen. Eller, ja, limet. Og limen er ikke tør endnu. Men jeg regner med, at noget af alt det, der var i den der gamle kurve, kunne måske over i. Så der kommer til at være en skuffe med strømper, og en skuffe med huer, og en skuffe med hagesmækker. Og så skal jeg have lavet et eller andet plads til mine bodystocks. Men heroppe ovenpå, der står lige min ekstra autostol. Og så ligger min bæresele op oveni. Jeg har valgt, at jeg gerne vil bruge den der som ekstra, fordi at denne her, som Isabel hun sidder i nu, den er meget nemmere at gå med. Den vejer ikke så meget. Så den er kommet derop. Herinde, der hænger lige pigernes kjoler. Jeg har ikke så mange endnu. Og så hernede, der står det meste af min suttesamling. Det er nok omkring de 1000, der er her. Så har jeg nogle ude ved min arbejdsplads også. Så de kunne fint stå herinde. Og inde i det her skab, heroppe for oven, der har jeg alle de bleer, jeg bruger til mine dukker. Ikke dem, jeg selv af, og heller ikke dem, som jeg giver væk. Men dem, jeg selv bruger. Og der er altså 8 forskellige slags. Det tøj, der ligger her, det er Isabels. Og de 2 rækker, der er her, det er små bukser. Og den række, der er herinde bagved, det er varme bluser. Herinde bagved, der er der sparkedragter, sådan til at have på om dagen. Og det her, det er natdragter. Og den her bunke her, det er små tynde bluser. Og noget, jeg ikke helt vidste, hvor skulle være. Og så er der lige et par shorts og et par strømpebukser. Så der er Isabels tøj. Så hernede under, jeg beklager lyset. Herinde under, der er Annabelles tøj. Og Annabelle, hun har også bukser her. Hun har ikke så meget tøj, fordi det er svært at skaffe i så lille størrelse. Og hun har også varme trøjer liggende her ved siden af bukserne. Og en bagved, det er svært at se, kan jeg se. Inden bagved, der ligger der også sparkedragter til at have på om dagen. Og her er der tynde bluser. Hun har altså kun hvide bluser, jeg ved ikke lige hvorfor. Og alt det her, det er natdragter. Annabelle, hun har mest natdragt på. Ja. Så hernede under, på den nederste hylde, der står min kasse med legetøj. Der er lidt forskelligt i. Jeg skal lige rejse den her op igen. Der står sådan en legetøjsting bagved, som kan larme. Men kassen kunne ikke være der, hvis den lå ned. Og så her, der kunne pigernes sutter lige stå. Så der er Annabelles hernede for neden. Og så står Isabels kasse bare lige oveni, for de kunne ikke nå at stå ved siden af hinanden. Men det var lige det, jeg havde lyst til at vise jer lige nu. Det var lige, hvad jeg havde fået ind i mit nye skab. Men kan I have en fortsat god aften og have en god weekend. Hej hej.